Hej, det her det er vores prototype demo-video af vores Johannes Fogh Carport hjemmeside. Her kan man navigere rundt. Det her det er hjemmeskærmen, og man kan gå tilbage. Og hvis du er admin, kan du logge på med en kode og et brugernavn. Og så har du mulighed for at gøre to ting. Du kan kigge på alle materialer, og du kan redigere dine materialer. Her. Du kan filtrere mellem alle dine materialer. Du kan se, jeg kan få alle mine tage her. Du kan kigge på varianter af dine materialer og redigere på dem, hvis det er ønsket. Du kan tilføje et materiale eller et variant af et materiale, og du kan også fjerne materialer og varianter. Hvis du så også logger ind her, kan du gå ind og redigere en ordre. Det kan du gøre både ved at søge efter order-ID'et, men du kan også lede efter navnet eller e-mailen og se alle ordrene. Her der kan man sidde og ændre alle de ting, man nu ønsker. Så kan man gemme ordren, og så kan man vise alt, hvad det kræver for at bygge carporten. Man kan tilføje nogle andre materialer, og man kan se en plantegning og generere en ny en, baseret på, hvad du tilføjer. Hvis du nu ikke er admin, kan du bestille et tag, eller ikke et tag, en carport med forskellige parametre. Skriv en bemærkning. Dette er en test. Og så skriv testnavn og en testmail. Og så kan man se alle sine oplysninger her, og hvad man har valgt. Og så kan man sige ja eller nej til, om man vil have nogen til at samle den for en. Og så bliver den sendt videre. Og hvis man nu som kunde undrer sig over, hvor ens ordre er, og hvor langt den er kommet, så kan man søge efter sin ordre, hvis den er forbundet til din mail. Og gå ind og kigge. Det var den der. Og der kan du se, at du får ikke adgang til noget, medmindre du har betalt. Så både, altså den siger, om du har fået genereret en liste af materialer, og hvis den har, så siger den, at du har ikke betalt. Så du kan ikke få den endnu. Men vi kan lige finde en, som har betalt. Den der. Der kan man så se det hele, og man ser plantegningen, man ser, hvad der er krævet for at bygge den, at det er betalt, din ID, dit navn, hele bundet. Så det er alt, hvad man kan på hjemmesiden.